vi klar til den officielle del af byrådsmødet. Jeg kan nævne, eller skal nævne, at fremadrettet, så vil byrådsmøderne ud over at gå live på vores eget net, så vil de også gå live på det, der hedder TV Midtjylland. Så nu ved I altså, at der vil være en endnu større seerskare, end der har været før, som vil overvære de her møder. Og så går vi til selve dagsordenen. Der er 40 sager på dagsordenen i dag, på den åbne del af dagsordenen. Og vi er blevet skudt lidt i skoen, at vi ikke lytter. Jeg kan i hvert fald sige, og jeg ved jo ikke, hvad der foregår i de andre grupper, men jeg kan i hvert fald sige, at i vores grupper, der har vi lyttet. Meget kort her, det er glædeligt, at det nu endelig kommer gang i sagen i Bjerringbro. Og det kan alle borgerne bor derude i hvert fald være rigtig glade for. Her har vi så endnu en kedelig parkeringsplads. Fischers Plads, som jo vi kender alle sammen historien. Sådan gør man det. Sådan er kapitalismen, kunne man sige, når de store de spiller. Eller som Johannes Vesterby udtrykker det. Ganske kort omkring udfordringerne derude. Altså det er klart, at Egeskovvej ikke er dimensioneret til 1200 biler. Der er en udfordring med en rideskole, og der er også noget natur og dyreliv, som er under udfordring i halv ene med det her projekt. Så kommer vi til at mangle 140-160 parkeringspladser i 2 år. Det ved jeg bare ikke, om vores erhvervsliv eller vores handelsliv de kan holde til. At det er at ændre kommuneplanen, og det skal man ikke gøre på den her måde med at udlægge nogle nye arealer til boligbyggeri på den her måde. Så jeg stemmer imod de 3 planer. Ja, og Niels Stueholm. Tak for det. Jamen det er jo, ja, jeg vælger også at tage 15, 16 og 17 under 1. Og som Johannes er inde på, så er det jo en endelig vedtagelse af lokalplanområderne ude i Halleområdet. Vi har fulgt den her sagsbehandling. Det har været en grundig sagsbehandling i forvaltningen. Der har været en grundig sagsbehandling i teknisk udvalg. Det er vi sådan set ikke i tvivl om. Der er lavet en miljøvurdering, som jo belyser og beskriver de miljøhensyn, der er taget. Og der er jo taget en række miljøhensyn i forhold til det, vi starter ud med. Når vi så er positive over for det her, så er det jo fordi, vi skal have udvikling i mere end et område af Viborg. Vi har Arnbjerg, vi har Tarpede, og nu skal vi så også udvikle i Sydbyen, ude ved Hallee. Der har været rigtig mange høringssvar, og vi er jo blevet skudt lidt i skoen, at vi ikke lytter. Jeg kan i hvert fald sige, og jeg ved jo ikke, hvad der foregår i de andre grupper, men jeg kan i hvert fald sige, at i vores gruppe, der har vi lyttet. Vi har læst. Vi har vurderet. Og om ikke så længe, så vil I også kunne forstå, at vi har drøftet. Det er meget, meget internt. Det vil I kunne forstå, når Mads har været på. Men på baggrund af de drøftelser, på baggrund af de vurderinger, så er vi indstillet på og sige ja til de 3 lokalplaner. Altså sejr nummer 15, sejr nummer 16 og sejr nummer 17. Tak. Ja, tak. Og så bliver det netop Mads Pani. Ja, tak for det. I 2017, der lavede vi en... Nej, jeg skal starte med at sige, at for første gang, så stemmer jeg så imod min egen gruppe her, i forhold til den sag her omkring halv ege, og det er så også 15, 16 og 17, som jo sådan lidt er blevet... Det er noget, der bliver behandlet under et. Så det er sådan første gang. Så det er ikke noget, jeg gør hver dag, det er noget, jeg gør den her... Noget, jeg gør i dag, derimod. Og man kan sige, at hvis jeg lige sådan skal argumentationen på plads, så synes jeg, at det ene, man kan sige, det er, at i 2017, der blev der vedtaget en kommuneplan, som i hvert fald åbner op for i hvert fald 5.000 boliger i Tarphede, Arnbjerg og Banebyen. Rigtig positivt og rigtig glædeligt. Også det, jeg kan også godt lide den måde, nej, det har vendt på, at man sådan siger, det her, det er her, vi som kommune ser de bedste egnede områder til udvikling. Og at man sådan ligesom går foran, frem for at man sådan afventer, man kan sige, ansøgninger, og så kigger man på dem enkeltvis. Så man kan sige, når jeg går imod her, så handler det også om, jeg synes, det er lidt en skam, at man nogle gange forskyder lidt i forhold til at bare tage de ansøgninger ind, der kommer, i stedet for at se det overordnede bedste for kommunen. Og så ved jeg godt, at der nogle gange er undtagelser, men her er der altså tale om et meget, meget stort projekt.
Ganske kort omkring udfordringerne derude. Altså det er klart, at Egeskovvej ikke er dimensioneret til 1200 biler. Der er en udfordring med en rideskole, og der er også noget natur og dyreliv, som er under udfordring i halv ege med det her projekt. Så det er sådan det, der er min bevæggrund. Og det sidste, jeg gerne lige vil sige, det er sådan lidt omkring sådan hele den her sag. Fordi der har jo været 226 høringssvar, utrolig mange læserbrev, utrolig meget saglighed og en enkelt svipser, kan man sige, i den her debat omkring halv ege. Alt i alt har, synes jeg, det har været sådan set opløftende, så mange, der har interesseret sig og engageret sig. Og det glæder mig også, at der nu er en borgerforening på vej ud i halv ege, som jo stadigvæk er en meget stærk by med et stærkt foreningsliv. Så, men det jeg også lige vil sige med det her, det er, at jeg tror også, at der er sådan en følelse i halv ege af, at man ligesom er blevet kørt over. Altså forstået på den måde, at vi har sagt, hvad vi mener, men der er ikke nogen, der lytter. Og der vil jeg sige, at den her sag har vi lyttet til. Der har været rigtig meget drøftelser i til vores gruppemøde omkring den her enkelte sag. Og jeg synes egentlig, der er byrådsmedlemmer, der er rigtig godt inde i sagen, og også den deltagelse, der har været på borgermøde osv. Så jeg kan sige, at der er blevet lyttet, men der har bare desværre ikke været en enighed om at være imod det her projekt. Tværtimod. Så den del vil jeg godt sådan i hvert fald lige imødekomme mine byrådskolleger for at sige, at folk har været godt inde i den her sag, og egentlig også bedre end i mange andre sager. Det sidste, der så forelægger mig at sige her, det er, at nu har vi et resultat på en eller anden måde omkring det her. Og hvad står der så tilbage? Der står i hvert fald en meget, meget, meget stor frustration tilbage i halv ege, som jeg synes, uanset om man stemmer for eller imod, som sådan står os tilbage og så siger, jamen, hvordan er det, vi får gydt olie på vandet, og hvordan er det, vi mødes efter det her? Hvordan er det, vi kommer videre, således at man også føler sig set, og man også føler sig som en integreret del af Viborg Kommune, som har stor værdi i halv ege fremover? Fordi det tror jeg faktisk alle sammen, vi synes. Så ordene herfra. Ja tak, og så bliver det Kai O. Andersen. Ja, jeg tillader mig også at have nogle bemærkninger til sag nummer 15 og nummer 16. Jeg kan forstå, at der har været et stort ønske om en udbygning og en udvikling af halv ege. Jeg ved ikke, hvor det er kommet fra, men det er i hvert fald det, der bliver sagt. Men det, vi skal være opmærksom på, det er, at der er allerede sket en stor udbygning i området omkring halv ege. Vi har for nogle tid siden vedtaget lokalplan nummer 487, som gjorde det muligt at bygge mellem Koldbækvænget og så helt til halv ege med 134 boliger. Det er også en form for udbygning. Det synes jeg nok, at man skal huske også i den her sag. Men dagens to udstykninger, det er jo så også endnu en ændring af kommuneplanen fra 2017. Og det er 2017, så det er jo ikke en ældgammel plan, vi snakker om. Og der er tale om en meget stor udvidelse af bygningsmassen i området, som overhovedet ikke er i harmoni med ønsket om at bevare halv ege som en selvstændig byområde. Vi er fra SF's side er vi ikke principielt imod at ændre kommuneplanen, men så skal det være, fordi der kommer noget bedre ud af det. Og det gør der altså ikke i det her tilfælde. Så til referenten, nu bliver det rigtig indviklet. Er du klar? I de her to sager, der stemmer vi imod de tre første adder, hvad den der gade skal hedde, det har vi ikke noget problem med. Okay? Og så er det også sådan, at med sag nummer 17, der mener vi faktisk, at det er en okay udfyldelse af det boligområde, som vil ske der. Så den støtter vi. Ja, og så er vi nået til Ove Kent Jørgensen. Ja, tak. Det er en sag, der berører os meget, den her. Jeg har lige jeg er næsten nabo til dem, men vi har læst høringssvarene, selvom nogen siger, at det er ikke nødvendigt med alle de der høringssvar, men det er virkelig noget, som har bundfældet sig hos os. De bekymringer, jeg er kommet med, har vi lyttet til. Og der holdt vi en borgermøde med fuldt hus herinde i salen, og der kom rigtig mange gode ting frem. Vi har i Viborg, som der blev sagt, gang i rigtig mange nye boligområder. Her har vi blandt andet, som vi også blev sagt, Arnbjerg, et stort nyt område. Vi har Banebyen, et stort nyt område. Og så kommer Tarphede bagefter. Og derfor synes vi i Dansk Folkeparti, at vi har nok områder lige i øjeblikket. Så vi stemmer imod både sag 15, 16 og 17. Også da det er i strid med kommuneplanen 2017-2023. Og vi erkender også, som det var blevet sagt, at der har været en rigtig god sagsbehandling hele vejen igennem. Det skal jeg have tak for også forvaltningen sige. Men det indtrykker bare ved, at hele tiden, at I tror ikke, at vi lytter til jer. At det er borgermøder, vi bare holder sådan for sjov skyld. Og det skal I vide, det er det altså bare ikke. Det har vi sådan set hørt flere gange. Jamen så kan I sgu lige så godt være med at indkalde os, fordi vi
I gør, som det passer jer. Vi har lyttet, og det har vi gjort hele vejen igennem. Vi siger for Dansk Folkeparti nej til 15, 16 og 17. Tak for ordet. Ja, tak. Og så er der ikke flere, der har valgt at tage ordet her. Og jeg tror, at jeg vil skille de her sager ad, sådan, så vi stemmer for eller omkring sag 15 og 16 under 1, og så sag 17 under 1. Fordi jeg kan høre, at der er nogen, der har forskellige holdninger til de to sager. Så hvis vi laver en afstemning om de tre første adder i sag 15 og sag 16, er det ok? Kan man godkende det? Det gør vi så. Og det vi skal stemme om, det er den endelige vedtagelse af de to lokalplaner. Og jeg vil gerne bede dem, der stemmer for, om at rejse sig. Og så vil jeg gerne bede dem, der stemmer imod, om at rejse sig. Og dermed er forslaget vedtaget med 6 stemmer imod, så vidt jeg kan se. Så går vi til sag nummer 17, og det er Koldbækvænget i Viborg. Og der hørte jeg mig frem til, at der var en lidt anden holdning hos nogen. Så derfor vil jeg også gerne igen bede dem, der stemmer for rejse sig for sag nummer 17, om at rejse sig. Og dem, der stemmer imod. Og det er i det her tilfælde 4, der stemmer imod. Så går vi til sag nummer 18, som er endelig vedtagelse af forslag til lokalplan nummer 518 for erhvervsområdet ved Forlum, samt forslag til tillæg nummer 35 til kommuneplanen 2017-2029. Flemming Gundersen. Ja, jeg har nogle bemærkninger til den her sag om datacenteret. Der er jo tale om, at Apple skal have udvidet det projekt, de allerede er godt i gang med. Der er tale om betragtelig udvidelse, plus 25 hektar, således at der bliver plads til 3 ekstra haller. Jeg kan sige, at jeg var sammen med et par andre byrådsmedlemmer til et borgermøde her i efteråret, hvor sagen var til fordebat og blev drøftet. Og der fandt man ud af de to generelle ting om Apple, som vi allerede vidste i forvejen. Den ene, det er, at Apple er utrolig lukket. Ingen kan komme i kontakt med virksomheden om noget som helst. Hverken naboer, som eventuelt har problemer med byggeprocessen, og heller ikke pressen, som ikke kan få en snak med Apple om noget som helst. Og den anden sag, det er, at de lokale politikere, og her kigger jeg rundt i salen her, de tier helt stille, når vi skal snakke om Apple. Den eneste, der ikke tier stille, det er mig. Når jeg så spørger på sådan et møde om, hvorfor skal det her areal, og hvorfor skal der laves en ny lokalplan, hvorfor skal der udvides, så får man ikke noget svar. Det er sådan set typisk i de her Apple-sager her. Nu viser det sig så, at svaret er jo, at Åbenrå Kommune, som troede, de skulle have et center, ligesom det, vi skal have i Viborg, de blev taget ved næsen, så de skal slet ikke have sådan et nyt anlæg ved et sted, der hedder Kassø, som er lige ved siden af Åbenrå. Og det fik de sådan bare lige at vide ved hjælp af en telefonopringning. Sådan gør man det. Sådan er kapitalismen, kunne man sige, når de store, de spiller. Eller som Johannes Vesterby udtrykker det. Det er jo delikate sager, når udenlandsk kapital opererer. Ja, det tør der siges. Så det skal foregå på den her måde. Men så kan vi da her i Viborg juble lidt igen, for nu får vi lidt mere af det, de ellers skulle have haft i Åbenrå. Og så kan man også generelt sige, at der er jo store uløste problemer ved datacentrene i det hele taget i Danmark. Hvor mange skal vi have i alt? Hvor skal de ligge? Hvad skal vi gøre ved overskudsvarmen? Og strømforbruget er jo kolossalt. Det vil smadre enhver form for energiplanlægning, det her i Danmark de kommende år, hvis man ikke får gjort noget ved det. Men det eneste trøste er måske, at nu er det gået op for folk, at data,
Det er altså ikke noget, der er skjult op i skyen, men at det er noget, som man har i nogle store fysiske anlæg nede på jorden. Og de skal jo bygges, og de fylder osv. osv. Og så selve lokalplanen. Ja, der er jo ikke nogen væsentlige, hvad skal vi kalde det, mindre miljøforhold ved at lave den, ved den her plan, ligesom der ikke er ved den, vi allerede har vedtaget en gang. Selv det område med drikkevand, hvor man skal beskytte drikkevandet, som vi også har hørt lidt om her inden mødet, det der hedder OSD-området, områder med særlige drikkevandsinteresser, det bliver der taget hånd om. Det vælger jeg at tro på i hvert fald. Så til beroligelse for jer alle sammen, så vil jeg ikke stemme imod lokalplanen, fordi nu er det jo en genskærning, at der skal bygges der, nu skal det bare være lidt større, eller meget større. Ja, og med de ord, så opfordrer Flemming Gundersen alle til at stemme for. Det var måske lige en drejning. Ja, der er ikke andre på talerlisten, så den indstilling, der er for teknisk udvalg, den bliver godkendt. Sag nummer 19, forslag til kommuneplantillæg nummer 47, lokale udviklingsplaner for Løvel, Løvskal og Ørum. Og vi godkender indstillingen for teknisk udvalg. Så går vi til sag nummer 20, som er realisering af Niels Due Jensens plads. Martin Sanderhoff. Ja, det er jo egentlig let at slomme sig med armene, når det er andre, som betaler. Her er det jo i virkeligheden Grundfos, som har givet en meget stor, generøs bevilling til etablering af pladsen. Og der skal jo lyde en stor tak til dem, fordi de finansierer jo nu omdannelsen af en lidt glemt bypark til det, som jeg forventer vil blive til en spektakulær oplevelse. Et sted, som jeg tror, folk vil rejse til for at se, hvordan det er blevet udviklet i virkeligheden. Og der er heller ikke nogen tvivl i mit sind om, at vi nu kickstarter omdannelsen af bycentrum. For få år siden, der havde vi en udfordring med Massens Hotel og den store kedelige parkeringsplads, området mellem banen og åen. Nu udvikler byen sig fra centrum. Det bliver rigtig spændende at følge. At vi så også får håndteret nogle udfordringer med varelevering til flere dagligvarerbutikkerne, det er jo en dejlig sidegevinst. Tak for det, og Niels Jørgen Ottesen. Ja, jeg tror altså, der er noget galt med den knap her, for hver gang jeg trykker, så er der gang i den derovre først. Men meget kort her, det er glædeligt, at der nu endelig kommer gang i sagen i Bjerringbro, og det kan alle borgerne bruge derude i hvert fald være rigtig glade for. Og det tegner til at blive et rigtig, rigtig spændende efterår. Så det håber vi på. Ja, tak. Og vi godkender indstillingen fra teknisk udvalg. Alt andet ville være dumt, kan man sige, når vi ovenikøbet får pengene med udefra. Ja, sag nummer 21, Fischers Plads i Viborg. Parkering. Johannes Vesterby. Jamen, det tager vi da til os, det der, at alt andet ville være dum, end at følge teknisk udvalgs indstillinger. Her har vi så endnu en kedelig parkeringsplads. Fischers Plads, som jo vi kender alle sammen historien, den måtte ned i vinters. Og nu kan man så spørge sig selv om, hvorfor først nu. Men tiden er gået med at undersøge forskellige scenarier for, hvad skulle man, hvad kunne man gøre? Kunne man gøre noget i forbindelse med byggeretter? Kunne man etablere noget alternativt? Der var flere bolde i luften, så tiden har været brugt nærmest fra dag 1, da det stod klart, at det var ikke sikkerhedsmæssigt forsvarligt at fortsætte, som det var. Det er så endt med en beslutning i teknisk udvalg, hvor vi går ud fra scenarie 3, og giver den anlægsudgiftsbevilling på 18 millioner kroner for at genetablere dækket, det nedbrudte dæk på Fischers Plads, men med en mulighed for, at der kan bygges ovenpå igen, altså en fremtidssikring af det nuværende dæk. Og det er også meget magtpåliggende i teknisk udvalg, at vi i processen sørge for at opretholde og eventuelt skaffe erstatningsparkeringspladser til det byggeri, der pågår, sådan at handelen lider mindst mulig gene ved det her
som der også står i vores beslutning. Så jeg håber, at I går med på den her, så vi kan sørge for, at det stadigvæk er nemt og bliver nemmere og stadigvæk attraktivt at komme til Viborgs bymidte og ud og opleve den handelsby, som vi nu er så stolte af. Ja, og Nikolaj Norup. Tak for det. For 4 år siden må det have været, der havde vi, 5 år siden havde vi renovering af vores parkeringspladser på budgettet, men vi skulle til at have betalt parkering i stedet for, som skulle finansiere de her renoveringer af de parkeringspladser. Det var også rigtig, rigtig fornuftigt, så vi tog pengene af budgettet, men det her med betalt parkering, det kunne bare ikke lade sig gøre, fordi at lige pludselig så ændrede man afgiften til staten, så at vi faktisk ikke fik noget som helst ud af at have betalt parkering. Det gjorde også, at vi i en periode ikke rigtig gjorde noget ved Fischers Plads, og da vi så sidste år kunne konkludere, at nu var den helt gal, jamen så blev vi nødt til at rydde det øverste lag og fjernede dermed overnight 140 parkeringspladser, eller de manglede faktisk over 200 parkeringspladser i en periode. Og det var rigtig, rigtig hårdt for handelslivet i Viborg. Jeg er rigtig glad for, at vi har fået den på i teknisk udvalg, og jeg er glad for den politiske opbakning, der er til at gøre noget. Jeg er også glad for, at vi fik med, at der skal undersøges med alternative parkeringspladser, eller om der kan eller skal bygges nyt. Fordi opfattelse ude blandt folk, der skal køre til Viborg, det er virkelighed. Opfattelsen ude blandt dem, der skal ind og parkere ind i Viborg, det er, der er ikke nogen parkeringspladser. Og det kan godt være, at der er nogen, der siger, jamen der er, og når vi kommer, så er der. Ja, det er der, fordi folk kommer ikke, fordi opfattelsen ude i opladen, det er, der er ikke nogen parkeringspladser. Og det kan butikkerne mærke inde i Viborg. De mangler mellem 20.000 og 25.000 besøgende hver eneste måned. Og det er bare rigtig, rigtig hårdt for dem. Og så vil jeg sige, at det er jo rigtig positivt med den her politiske opbakning til at renovere vores parkeringspladser. Men hvis vi i 20 først skal lave Fischers Plads, og så i 21 skal lave Prejslers Plads, så kommer vi til at mangle 140-160 parkeringspladser i 2 år. Det ved jeg bare ikke, om vores erhvervsliv eller vores handelsliv, de kan holde til at mangle parkeringspladser i så lang tid. Og jeg ved ikke, om det gør, at de kommer til at bukke under for nethandel eller manglende besøgende. Vi hos Konservativ synes, vi skal fremtidssikre parkering i Viborg Midtby, og det skal vi ved at bygge noget nyt nede på Sankt Jørgensvej, eventuelt, inden at vi river noget andet ned, og at vi i en periode mangler parkeringspladser i Midtbyen. Så vi glæder os til at få en analyse til vores septembermøde, så vi kan prøve at kigge lidt på det. Ja, tak. Og Martin Sandhoff. Ja. Historien om parkering i Viborg Midtby, det er jo en tragisk historie, kan man sige. Den er ivrigt fortalt i pressen, så som Nikolaj siger, kommer man udefra, så tænker man lidt, der er ikke nogen ledige pladser. Og det kan så skyldes mange ting. Der er heller ikke så mange, som der var bare for et år siden. Og der forsvandt jo lige pludselig en masse ved Fischers Plads. Og det kan heller ikke gå hurtigt nok med at få etableret en løsning. Der er bare det problem, at en løsning kræver et større arbejde, hvor der bliver inddraget nogle parkeringspladser i forbindelse med selve anlægsarbejdet. Så fra vores side af, så støtter vi fuldt ud det afbalancerede arbejde, der indstilles fra teknisk udvalg og ØK. Og hvis der så kommer andre projekter fra privat side, så vil det da blive modtaget med kyshånd. Flemming Gundersen. Jeg støtter sådan set også indstillingen til det her punkt her. Men jeg synes, at debatten om de her P-pladser, ikke, den er helt fordrejet. Altså, der er faktisk P-pladser nok i Viborg, at folk så ikke ved, at der er P-pladser. Det er da et kommunikationsproblem, som en så stor by som den her, så veldrevet, jeg ved, velfungerende. Det burde man da kunne finde ud af at fortælle folk, så de kommer til byen her. Og hvis de absolut vil handle, så er der jo også andre problemer med, hvorfor handlen falder. Men det vil jeg ikke gå ind på lige nu her. Så jeg synes bare lige, man skal dæmpe det der med, at der ikke er nogen parkeringspladser. Der er masser af parkeringspladser i Viborg. Men derfor skal vi have selvfølgelig renoveret de 2 store pladser, vi har, som er ved at falde sammen. Det er jo klart. Johannes Vesterby.
Stor, stor tak til Flemming Gundersen for at bakke op om erhvervs- og handelsliv. Tak, tak. Ja, og jeg kan høre, at vi følger indstillingen fra teknisk udvalg om Fischers Plads. Og så går vi til sag nummer 22, forslag til revision af gågaderegulativ for Viborg By. Birte Heitz. Ja, tak. Det er ikke ret lang tid siden, at vi vedtog gågaderegulativ for Viborg. Men da der derefter vedvarende har været problemer med at få ledelinjer til svagtseende og blinde, og møblering for en restaurant på Nytorv til at harmonere, så er der nu blevet udarbejdet et nyt forslag for det afsnit i gågaderegulativet, som udelukkende handler om Nytorv. Forslaget er blevet udarbejdet efter, at der har været holdt møde både med restauratører og med repræsentanter fra medlemmer af Tilgængelighedens By. Ændringerne drejer sig blandt andet om nogle justeringer om blomsterkasser, baldakiner, parasoller og ikke mindst om ledelinjer. I forslaget lægges det op til, at der tillades at stille udeserveringsudstyr på den nordlige ledelinje langs bygningerne på Nytorv. Svagtseende og blinde vil herefter skulle navigere på torvet ved at følge de øvrige ledelinjer. Jeg foreslår, at I stemmer for forslaget til omtalte justeringer af afsnittet i gågaderegulativet for Nytorv, som jeg forventer bliver mere langtidsholdbar end det sidste, end det første. Ja, tak til Birte Heitz og Flemming Gundersen. Jamen, jeg bliver jo lige nødt til at skuffe Johannes Vesterby, fordi jeg bliver nødt til at stemme nej til det her forslag her, ikke? Fordi et er, at man reviderer nogle ting, ikke også? Nu skal det også til at være... Nu ser det meget pænt ud faktisk på Nytorvet, ikke? Nu skal det til at være reklamer på læskærme, baldakiner, jeg ved ikke hvad. Nej, det skal der ikke, så jeg bliver nødt til at stemme nej til det her. Og det vil sige, at vi vedtager forslaget eller indstillingen fra teknisk udvalg med Flemming Gundersens stemme imod. Og så går vi til sag nummer 23, Østlig Omfartsvej ved Viborg, og det er Johannes Vesterby. Ja, teknisk udvalg har igennem snart et år arbejdet med den her sag, efter et budgetønske om at belyse mulighederne for at aflaste trafikken ned igennem midtbyen og kigge fremadrettet på de trafikale udfordringer, som et nyt byggeri øst for Viborg uværligt vil medføre. Vi har arbejdet seriøst og grundigt med det, og vi er kommet dertil nu, i hvert fald, at vi må sige, at at sætte en egentlig VVM-undersøgelse i gang, som vi skal tale om her i dag, eller, det vil ikke rigtig give mening, før at vi kender noget mere seriøst til, hvorvidt staten forholder sig til den VVM-godkendelse, der er for A26's videre udbygning. Det er ganske vist beskrevet i det tidligere trafikforlig, som måske ikke er noget trafikforlig længere, at der skal bruges 800 millioner på A26. Det forslår ikke ret meget. Vi anbefaler, at man lige stopper op og afventer, hvad sker der, fordi en påbegyndelse af den østlige omfartsvej er direkte afhængig af, hvorvidt det hankanlæg, som er beskrevet i VVM-redegørelsen, det etableres fra statslig hold. Får vi en tilkendegivelse om det, jamen så genoptager vi sagen. Her risikerer vi bare, at en VVM-undersøgelse den bliver forældet, fordi vi ikke får nyt fra Østfronten. Og vi er blevet skudt lidt i skoen, at vi ikke lytter. Jeg kan i hvert fald sige, og jeg ved jo ikke, hvad der foregår i de andre grupper, men jeg kan i hvert fald sige, i vores gruppe, der har vi lyttet. Meget kort her, det er glædeligt, at der nu endelig kommer gang i sagen i Bjerringbro. Og det kan alle borgerne bruge det ud i hvert fald være rigtig glade for. Sådan gør man det. Sådan er kapitalismen, kunne man sige, når de store de spiller. Eller som Johannes Vesterby udtrykker det. Ganske kort omkring udfordringerne derude. Altså det er klart, at Egeskovvej ikke er dimensioneret til 1200 biler. Der er en udfordring med en rideskole, og der er også noget natur og dyreliv, som er under udfordring i halv ege med det her projekt.
så kommer vi til at mangle 140-160 parkeringspladser i 2 år. Det ved jeg bare ikke, om vores erhvervsliv eller vores handelsliv, de kan holde til.